Hej, kære venner. Der er en film, som bliver vist i Danmark, i Aarhus, Holstebro og København her den 2., 3. og 4. april. Og det er en film, som I må se. Det er en film, som alle mennesker bør se. Og grunden til, at det er sådan, det er, at lige nu, der tror jeg, at vi alle sammen kan blive enige om, at vi befinder os i en situation, hvor vi har krig, snart sagt alle steder, og der er problemer alle steder. Der er så mange mennesker, som jeg kender, som på en eller anden måde har tabt modet over alting. Og jeg tror, vi alle sammen kender det der, hvorfor vi ser nogle problemer, og vi går rundt i vores hud, eller hvor vi nu er, og tænker, der burde gøres noget ved det her problem. Men tit og ofte, hvad er det, der sker? Vi ser problemet, men vi på en eller anden måde giver op over for det, fordi vi ikke mener, at vi har noget at byde ind med i forhold til at løse det problem. Og jeg tror, vi alle sammen husker den situation, vi har haft her for et par år siden med covid. Og rigtig mange danskere bevæger sig til London hvert eneste år, mig selv inklusiv. Og når vi kommer til London, når vi bevæger til København, når vi går til Berlin, når vi tager til Hamburg, når vi tager til alle mulige store byer, så ser vi måske ikke, at der hver eneste gang, vi kommer, er flere og flere hjemløse. Under covid i London, så skete der det, at lige pludselig, fra den ene dag til den anden, da der blev lockdown for første dag, så blev alle disse her mange hjemløse synlige i London, fordi alle var lige pludselig indendør på nær dem, der boede på gaden. Og det er noget af det, som den film her viser. Men det vigtigste i det her, det er jo, at nogle af de problemer, som jo meget hurtigt blev synlige nu, dem var der ingen, der tog sig af. Men der var en mand, der gjorde. Det var en dansker, der hedder Mikkel, som jeg er heldig at sidde her med. Og jeg ved, at det her det er ikke noget, han ynder at tale om, når det gælder hans egen person. Men jeg har et spørgsmål til ham, som jeg tror rigtig mange, som når vi ser den her film, vil have det samme spørgsmål. Hvordan pokker ser man sådan et problem, og så gør noget ved det? Altså under covid, der skete der det. Jeg havde kørt en lille organisation i London, som hedder Under One Sky, og som gennem fra 2012, gik vi på gaden om vinteren, og var ude og tale med folk på gaden, og give dem det, de nu havde brug for. Så vi havde gjort nogle ting før, i det her felt. Men det, der så sker under covid, er egentlig bare, at der bliver selvfølgelig der er en meddelelse om, at byen lukker ned. Og der er så en af dem, som er en del under One Sky, som siger, skal vi ikke bare lige gå ud og se, hvad situationen er på gaden? Og det gør vi så. Går fra Waterloo op igennem byen op til Covent Garden. Og vi har to observationer. Den ene observation er, at vi møder mennesker, som ikke rent faktisk har fået noget at spise i 5-6 dage. Hvilket i sig selv er nærmest skandaløst i en metropol. Ikke? Den anden observation, som vi havde, var, at tæt på 50% af de mennesker, vi mødte, som var på gaden, de var blevet hjemløse den uge. Og så kunne vi jo godt se, at der var noget i gang, som regeringen nok ikke var klar over, men som man kun fandt ud af, hvis man var ude og tale med folk på gaden. Så derfor var det åbenlyst for os, at det her simpelthen var et spørgsmål om liv og død fra den dag. Og det var derfor, at vi faktisk, da vi var færdige med vores tur gennem byen, kiggede på hinanden og sagde, vi er simpelthen nødt til at gøre noget, fordi at det her er fuldstændig uholdbart for at humanitære perspektiv. Men det vil sige, inden lockdown og covid, der var Under One Sky allerede en realitet. Ja, jeg vil godt høre, det er, hvordan blev det en realitet? Okay, det er faktisk en historie, som går 20 år tilbage. Hvordan det? Fordi tilbage i 2003, der var jeg i en personlig krise, arbejdsmæssigt og også helbredsmæssigt. Jeg havde et helbredsmæssigt problem, som jeg havde haft i flere år. Mm. Og det, der så egentlig skete, var noget, som nærmest kun kan beskrives som mirakuløst. Jeg kom i kontakt med en mand, som introducerede mig til meditation.
Og jeg fandt også en bog ved et held, som gjorde det rent faktisk endte med at hele mig selv inden for 3 måneder. Og det var sådan en helt ny verden, der åbnede sig for mig. Og i den proces, der fik jeg også nærmest et kald om, at jeg skulle følge en vej, altså en mere humanitær vej end den, som jeg var på. Og det, der så egentlig bare skete til at starte med, var, at jeg begyndte bare at tale med folk på gaden. Ikke hjemløse nødvendigvis, men bare folk, som måske havde et problem af en eller anden art. Og så kom jeg så i kontakt med flere og flere mennesker, som havde nogle problemer, som måske havde været udsat for incest som børn, og som nu var fanget i sådan et nærmest usynligt spindelvæv, som de ikke kunne komme ud af. Så jeg mødte alle mulige mennesker, som havde problemer i deres ægteskaber og med deres forretninger osv. Og det eneste, jeg sådan set gjorde, var bare at tale med de her mennesker og så sige, hvis du ikke har nogen anden i verden, som du 100% stoler på, så kan du stole på mig. Mm. Og du kan altid ringe til mig, om det så er nat eller dag, og det gør ikke noget, om jeg kører fra dig i 5 år, jeg har stadigvæk. Og det var egentlig sådan, det startede, som man kan sige... Så du startede så for din egen lille private storbyengel organisation? Jamen, det kan man, så, det kan man jo så kalde det, altså det, eller en landsbytosse, som bare går rundt og taler med... Men altså, det... det handlede sådan set bare om at forbinde sig med andre mennesker og at sige, jamen, okay, er der et sted, hvor jeg kan hjælpe dem, så brug mig. Ja. Altså, og det førte så til, at jeg hjalp 2 folk, som var hjemløse i cirka 1 år hver. Mm. Og det var så gennem den proces, at jeg virkelig kom til, og jeg kalder det sådan lidt ligesom min praktik i hjemløshed, fordi at der så jeg en masse ting og lærte en masse ting. Og det var så det, der førte til, at jeg i 2012 sagde til en businesspartner, jeg havde på det tidspunkt, skal vi ikke gå ud og bruge noget tid med folk, som er på gaden den her jul, og give dem nogle julegaver, og egentlig bare have nogle samtaler, fordi julen jo er en tid, hvor det er sådan familie og vennernes tid, men for de folk, som er på gaden, er det den sværeste tid i året, fordi at man bliver påmindet om, at man ikke er en del af fællesskabet. Ja. Så det var sådan, det startede. Og det blev så under one sky. Det fandt I meget hurtigt ud af, I to, eller hvad? Jamen, den måde, som under one sky blev skabt på, var så egentlig, at vi lavede det her ene event før juli 2012. Og jeg delte så bare nogle af de historier, som vi havde hørt på gaden, fordi at man hører jo virkelig nogle meget, meget stærke historier, når man er på gaden, ikke? Ja. For det er virkelig nogle folk, som har levet livet, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Og jeg delte dem bare på de sociale medier. Og det, der så skete, var, at jeg havde så mange venner, som kom og sagde til mig, du er nødt til at gøre det her næste år, fordi jeg vil være med. Ja. Og det var egentlig sådan, det startede. Og så rullede det egentlig bare sådan fra 1 år til 1 år mere. Men der var aldrig nogen intention om, at det var noget ud over, at det var friends and family. Ja. Og bare, du ved godt, bare komme sammen om noget, som har en større mening. Ja. Og noget af det, som egentlig var det fede ved det, var, at jamen, jeg hørte fra folk, som jeg havde arbejdet med 10 år før, som lige pludselig dukkede op igen og sagde, hey, det her, det vil jeg være med i. Ja. Så det var sådan, at bolden den begyndte at rulle. Ja, fantastisk. Og det er jo en for mig at se, så er det også noget af det, filmen kan. Altså, den er en enorm inspiration inde på det her område. Altså, det der med, at ja, vi kan faktisk gøre noget. Og jeg synes også, at filmen er dybt bevægende ved, at vi også ser selvfølgelig dem, som får hjælpen, men jo høj grad også dem, som er frivillige og som arbejder, og hvad det også gør ved dem. Ikke? Altså det er jo det, vi desværre glemmer i vores samfund, fordi alle har så travlt med deres eget, og fra A til B og tilbage igen, at vi hverken hører eller ser noget. At den forbindelse, der er mellem mennesker, den bliver jo sådan pludselig genaktiveret. Det er jo ikke noget med, at den forbindelse ikke er der. Den er der hele tiden. Ja. Men hvis den ikke bliver holdt ved lige, hvis den ikke bliver aktiv, hvis der ikke kommer noget energi ind i den, så falder den jo. Og så føler det jo også derfor, at ensomhed bliver en ting, som er meget, det er et af de største problemer i verden i dag. Ja. Alle steder.
Og der har du noget. Her har du noget, som simpelthen siger, slut. Nu genforbinder vi tingene. Det er så smukt. Altså, jeg synes, det er så vildt inspirerende. Og det er jo så simpelt, ikke? Altså, det er jo det, som er sådan lidt kejserens nye klæder i det her. Det er jo det der med, at det er så simpelt at række sin hånd ud til en anden og sige, okay, har du brug for noget? Men det er også så, der er så meget power i det. Og det er ligesom, altså vi bruger så meget tid i vores hverdag på ligesom at underholde os selv og finde på måder, hvor vi får tiden til at gå på. Lige præcis. Og så, altså, så giver man folk muligheden for at gå ud og bare give noget af sig selv og forbinde sig med nogle folk. Ja. Og det får de så meget ud af. Altså, der er også en anden ting, at hele den der myte om, at folk, der bor på gaden, at de på en eller anden måde er alkoholikere, eller de er mere eller mindre sindsforstyrrede eller noget. Og det er klart, at hvis man har boet 30 år på gaden, så kan det ikke undgås, at det er mærker en. Og det betyder, at mange mennesker synes, de er underlige, eller de er ikke, de er en anden, de er nærmest ikke mennesker mere. Og det ser man jo her i filmen, at sådan forholder det sig jo ikke. Ja. Og det er derfor filmen også er vigtig, synes jeg. Det er jo også det med, at altså, man taler tit om hjemløse, men hvad er det? Ja, altså, det er jo ikke en type person. Det er en situation, du befinder dig i, forhåbentlig i en kort periode, ikke? Ja. Men altså, det er jo ikke sådan, at vi kan tale om bestemte karakteristika, og vejen til hjemløshed er jo, altså, den største del af vejen til hjemløshed, det er nok misbrug, mens folk er i barndommen, ikke? Og så kommer folk jo fra steder, hvor der er krig, og folk, som bliver misbrugt i hjemmet, og folk, som har mistet deres forretninger, eller deres ægteskab, osv. Så er der jo så det der med, at det at være på gaden i sig selv er traumatiserende. Altså, jeg synes nogle gange, vi taler om folk, som så befinder sig i den situation, som at det er sådan nogle skakbrikker, vi kan føre rundt. Og det er jo så det, som vi så som et af de store problemer, og som er i den her film, at under, da London blev lukket ned, så var der en masse mennesker, som blev hjemløse for første gang. Og hvis de ikke får hjælp lige med det samme, så bliver en dag til en uge, og en uge bliver til et år. Du fortalte en historie, inden vi gik omkring en spansk turist, der var kommet til London. Prøv lige at fortælle den, fordi den er også, den fortæller jo netop om, at det her, det kan ske for os alle. Ja, og det var jo så virkelig en situation, hvor at de her ting kan ske for alle, fordi alt var lukket ned. Ja. Så det var nærmest sådan en form for eksperiment. Men han var kommet til London som turist? Han var taget til London og havde været på ferie, og det spanske luftrum blev så lukket før det engelske. Så han kunne komme hjem. Nej. Og så var han jo så nødt til at bo på et hotel, og var så løbet tør for penge. Ikke? Ja. Og hotellerne lukkede jo så også. Ja. Så jeg mødte ham ved London Bridge, hvor han sad på en trappesten og sagde, han samtalte med ham, og så forklarede han så, hvad situationen var. Og det var så et eksempel på en mand, som aldrig nogensinde havde forestillet sig, at han skulle være hjemløs, som nu lige pludselig befandt sig i den situation på det tidspunkt nok i historien nærmest, hvor at der var mindst til rådighed, fordi der var ikke noget til rådighed. Nej. Altså, det var en lukket by, ikke? Der var også folk, som mistede deres job på grund af nedlukningen, fordi business lukkede, og som lige pludselig kunne betale deres husleje, og lige pludselig sidder på gaden. Lige præcis, og det er jo så der, at vi i dag har sådan en økonomi, hvor der er meget med freelance, og folk, som egentlig ikke har nogen kontrakt, de arbejder på. Det er jo nærmest daglejere. Ja, ja, lige nok. Og det er jo klart, at de mennesker, de har ikke noget safety net. Nej. Så når butikken lukker, så er hele indkomstgrundlaget væk. Og i en by som London er der virkelig mange mennesker, som bor eller som lever i en gråzone, ikke? Mm. Altså der er mange på gaden, som også har et arbejde, men som ikke har et sted at bo. Ja. Så tjener man sådan nogle penge, og så har man råd til at bo på et vandrehjem eller et hostel nogle dage, og så er man på gaden nogle dage, ikke? Så det er sådan og det er også derfor, at det er svært, at man kan ikke sætte folk i boks. Nej. Fordi det er jo sådan et flydende samfund, altså, der er også en anden ting, som jeg har tænkt over, og det er jo også lang tid før, at med den her film, men som egentlig kommer meget ind omkring det her område.
det er, at vi i det moderne samfund, og specielt måske i Danmark, på mange måder er hjemløse. Fordi vi ikke mere er connected med vores hjerte. Og det, at vi nu, at det her initiativ kommer ind, for eksempel, at mange af de folk, og jeg tror også, det kommer igennem et par af de frivillige, som taler om, hvor meget det har betydet for dem selv, at få åbnet den kanal igen. Mm. Altså, man er kommet hjem til sig selv, hvor vi sagtens skal, altså hjemløshed er for mange ting, sådan som jeg ser det. Jamen, det er det absolut, og som du siger, så har vi flere frivillige, som siger, jamen, det her har givet mig et formål med livet. Ja. Og så tænker man på, okay, du er måske 45 år gammel, du har brugt 45 år på at finde formål med livet. Ja. Det har du fundet gennem noget så simpelt som at gå ud og række en hånd ud og tale med nogle andre mennesker, som også er i samfundet. Og så kan man jo ikke lade være med at tænke på, jamen, hvad er det så for et samfund, vi har skabt? Det er lige der, vi ender, vil jeg sige, fordi at lige nok det der med at være afskåret, hele tiden adskilthed, det er det hele, det er ligesom bygget op på bureaukrati. Vi har et bureaukrati, som simpelthen bare adskiller alting, og hvor der ingen sammenhængskraft er, det er, don't call us, we won't call you. Mm-hmm. Og der, det efterlader så mange mennesker, i, også i et velfærdssamfund som Danmark, hvor alt er blevet taget sig af, og hvor vi går forbi de hjemløse, fordi vi tænker, det er der nogen, der tager sig af. Det er der noget, for vi betaler jo for det. Ja, ja. Men vi glemmer bare, at en ting er penge, en anden ting er den personlige kontakt. Ja. Det er i hvert fald en af de ting, jeg selv har lært, da jeg så filmen første gang, inden den blev lavet færdig. Hvor jeg, gud ja, og hvor du fortalte mig, hvor vigtigt det var. Det var ikke bare et spørgsmål om at give penge, men det var et spørgsmål om. Og der har du den forbindelse. Ikke? Ja. Og selvfølgelig er der en masse mennesker, der tænker, når de giver penge til noget, så er de også ret til at behandle det andet menneske, som det passer, fordi de på en eller anden måde er superior. Mm-hmm. Men sådan, det er jo også en anden ting, som jeg synes, filmen godt viser, at alt det der misbrug af andre mennesker, fordi man har nogle midler. Ja. Forget it. Altså, og der kan man jo så vende tingene på hovedet og sige, jamen, altså, jeg synes, man bør give de folk, som har levet på gaden i en periode, masser af respekt. Ja. Fordi det første, man kan spørge sig selv om, er, hvorfor har den person ikke taget sit eget liv? Ja. Når man lever i uden håb, og uden nogen form for sådan anerkendelse af, at man er et menneske i samfundet. Ikke? Og det er der faktisk en masse kraft i. Mm. Fordi det viser, at selvom vi kan føle på mange måder, at vi er nogle skrøbelige væsener, og vi lever i en skrøbelig verden, når det så kommer til stykket, så har vi faktisk rigtig meget modstandskraft og resilience. Ja. Og så der er noget, som jeg virkelig synes, at man kan lære noget af. Og så er der også det der med, at det her det er nogle mennesker, som simpelthen har så meget livserfaring i kraft af, hvad de har været igennem. Så du ved, man kan købe ferier, hvor man kan tage på exploration alle mulige steder hen. Jamen det her, det er altså nogle mennesker, som på et eller andet plan har lavet exploration i der, hvor vi er, og i de hårdeste, altså under de hårdeste kår. Ja. Og det kan man lære en masse af. Ja. Og så derfor synes jeg, man bør give de her mennesker, som har valgt stadigvæk at leve, en utrolig masse respekt. Ja. Og der er faktisk ikke nogen mennesker, som er mere interessante at tale med. Nej. Fordi at det her er nogle mennesker, som virkelig har livserfaring i de dybere lag. Ja. Man må sige, at de har været ude at prøve. Ja. Den er helt ude på kanten. Ja. Fantastisk. Hvor rent faktuelt, hvor mange frivillige har I haft igennem? Så fra 2012, da vi startede til COVID startede, der havde vi haft omkring 600 igennem. Okay. Og så de sidste tre år har vi haft omkring 2.500 igennem. Altså frivillige? Ja, så vi er sådan siden starten omkring 3.000. Hvor mange vil du skyde på, I har dækket af, og dækker stadigvæk omkring hjemløse og hjulpet videre igennem? Hvor mange tror du? Altså det tal, jeg har, er, at inden for de sidste tre år har vi lavet omkring 200.000 connections. Okay. Og den måde, vi taler en connection på, er, vores team kommer ud og har en samtale med en og giver personen noget mad eller nogle andre ting, som de har brug for. Mm. Men når man så selvfølgelig tænker på, at der er fem mennesker i et team, så er der så, så er der jo så fem human interactions mellem den person og vores team i det.
Så hvis du ser på det fra den led, så taler vi så om en million human interactions. Der er også en anden ting, jeg synes, der er fantastisk. Det er, at min opfattelse tit ved charities, der går og laver nogle ting, det er, at de har nogle faste ting, de gør. Altså her er en foodpack, det var det næste. Men I indimellem også dækker nogle helt personlige, unikke behov for et menneske. En, der har mistet en guitar, en, der mangler en pude og sove på. Og nu, at du ved, altså det er også noget, som, hvor man ligesom tænker, ja, vi kan ikke bare også lave byråkrati her, vel? Ja, ja. Fordi det er nogle mennesker, som har nogle helt specielle udfordringer. Nogle har nogle andre udfordringer end andre. Man kan ikke på samme måde. Ja. De er uden for systemet. Ja. Så de, hvis du mangler en pude, det kan være en stor ting. Ja, ja. Det kunne, altså. Jamen, altså, det har vi specielt med sådan en mobiltelefon og sådan nogle ting. Ja, og det er jo så. Og det kommer også igennem filmen, som jeg synes er fantastisk. Og det, er jo, det går jo så tilbage til oprindelsen af, hvordan Underworld Sky startede, fordi det egentlig startede med sådan et min egen personlige krise, som så blev til noget lyst, ikke? Jo. Og derfor er organisationen startet med det fundament, der hedder altså Human Connection. Ja. Så det er det, det hele handler om. Ja. Det er underbukserne og sokkerne og mobiltelefonerne. Det er så meget praktisk, at vi også kan levere det. Men det første, det handler om, det er Human Connection. Og gennem de connections, der finder man jo så ud af, hvad folk har brug for. Ja. Og altså, vi har jo så flere gange for eksempel sendt en person hjem til det hjemland, hvor de kommer fra. Mm. Fordi hvorfor skal en person sidde på gaden i London og have et miserabelt liv, når vi kan sende dem hjem for 100 pund? Ja. Det giver jo nul mening. Ja. Man kan så også godt, man kan rent faktisk godt blive sendt hjem gennem staten, men så skal man så også skrive på et dokument, at jeg kommer ikke tilbage igen inden for en 5-årig periode. Mm. Så der afskriver man ligesom nogle rettigheder, man har i livet. Mm. Så det er den måde, vi arbejder på, at sige, jamen, det handler om personen. Vi er ikke et firma, som leverer vand eller mad eller sokker eller eller andet. Hvad folk har brug for, det prøver vi at levere. Og det er så også igen der, hvor vi prøver at bringe samfundet ind og vores community, fordi vi har så mange frivillige. Vi sender bare ud og siger, jamen, vi har brug for en guitar, eller vi har brug for, vi havde en mand for nylig, som kom fra Australien. Han havde faktisk fået et sted at bo, men han havde intet. Ja. Og så sagde vi så bare til ham, jamen, hvad har du brug for? Okay, her er listen, og så sender vi det ud til vores community, og så gik det 2 timer, og så havde vi alle tingene. Ja. Og det er jo så også bedre for miljøet, at vi genbruger, i stedet for, at vi skal tage ud og købe nyt osv. Så det er simpelthen bare at prøve at løse problemerne, som opstår gennem også at bruge de ressourcer, som vi har lige foran os. Det er også det der med, at I får den ældste indiske restaurant, Punjab restaurant, I får ejeren der, egentlig der, og det kommer også igennem i filmen. Og jeg ved, at I også nu arbejder med andre store firmaer, som også byder ind med noget, så I går på en eller anden måde uden om det er officielt London, ikke? Jo, altså vi statsapparatet. Helt sikkert. Ja. Og det er jo altså byråkratiet. Byråkratiet og det der med, at altså der er politiske agendaer, de skifter jo hele tiden. Ja. Så hvad er hot og hvad er ikke hot, og hvad får flere penge og hvad får færre penge. Det er jo ikke en bæredygtig måde at lave en langsigtet ændring på, så. Og så lever vi jo så bare i en tid, hvor de fleste virksomheder, de har det problem, at de ligesom skal vise, at de har et større formål med at være her. Ja. Og det er så den mulighed, som vi arbejder med dem på at sige, jamen, I har ressourcerne, I har masser af talenter, I har infrastruktur. Lad os bruge alle de ting til at løse nogle sociale problemer. Ja. Og så kan de folk, som arbejder i virksomheden, så også komme ud og få den åbenbaring, det er at reconnecte med samfundet som helhed. Yeah. Fordi altså for mig er det jo sådan, at altså, vi bør alle sammen stoppe op og sige, hvorfor er jeg her, og hvad er det, jeg gerne vil udrette i det her liv og i det her samfund, som jeg er i. Yeah. For det er altså ikke, man behøver altså ikke være Gandhi for at ændre samfundet. Mm. Men det er selvfølgelig noget, vi gør sammen. Altså, jeg kan jo ikke lide med at tænke på good old Otto Leisner, der i et lørdagshjørne interview mange år siden, han sagde, hvordan kan man politisk tage nogen som helst beslutninger og indføre lovgivninger, hvis man ikke ved, hvad et menneske er. Mm. Hvad er et menneske, sagde han. Og jeg tror, vi alle sammen er klar over, hvordan der politisk, der bliver ikke holdt tilbage med store ord.
Mm. Men det er på handlingen, vi skal se, hvem vi har med at gøre. Ja. Okay? Sådan er det bare. Ja. Og det gælder jo også os selv. Vi kan jo have alle mulige... altså ord er jo på mange måder fattige, fordi enhver kan sige hvad som helst. Men i sidste ende, der er det vi gør, der skal vise, hvem vi er. Og det mener jeg, at vi kan blive inspireret af ved at se den her film, I'm Still Here. Gå hen og se den. Det er en fantastisk film. Tak. Selv tak.